Jeg tænkte, jeg også lige vil lave en video om eksponentielle funktioner. Eksponentielle funktioner har forskriften fx er lige med b gange a i x. Vi prøver at kigge på en voksende funktion, så det vil sige, at a er større end 1. Og så vil vi gerne vise formlen for fordoblingskonstanten, altså den her, der siger, at T2 er lige med logaritmen til 2, divideret med logaritmen til a. Og beviset det går som følger. Hvis nu man tegner en graf for en eksponentiel sammenhæng, der er voksne, så kan man vælge sig et punkt x1, y1, og så et nyt punkt x2, y2, og det der er sammenhængen, det er, at i y2, eller i x2, der er y2 lige med det dobbelte af y1, altså 2 gange y1. Forskellen mellem x1 og x2, det er t2. Da punkterne de ligger på grafen for f, så må punkterne passe ind i forskriften. Ikke? Så man må kunne skrive op for x1, y1, at y1 er lige med b gange a opløftet i x1. Og man må kunne skrive op for x2, y2, at y2 er lige med b gange a opløftet i x2. Men y2 ved vi også er 2y1, så det må vi kunne udnytte på en eller anden måde. Og den måde, vi smartest udnytter det, det er, hvis nu vi starter med at dividere y2 med y1. Så det gør vi hernede af. y2 delt med y1 må så være det samme som at sige b gange a opløftet i x2, divideret med b gange a opløftet i x1. På venstre side kan man se, at i stedet for y2, så kan man sætte 2y1 ind. På højre side kan man se, at b'erne må gå ud med hinanden, så vi ender med, at der står ax2 divideret med ax1. Til linje 3 må det så være sådan, at y1'erne går ud med hinanden, eller vi dividerer med y1 i tæller i nævner forkorter, så der står 2. Og på højre side, der udnytter vi den potensregneregel, der står ude til højre. A i p, det er delt med a i q, det er det samme som a opløftet i p minus q. Så a opløftet i x2 divideret med a opløftet i x1, det kan vi skrive som a opløftet i x2 minus x1. Men x2 minus x1, det var lige præcis den der afstand nede på x-aksen, som vi kaldte for fordoblingskonstanten. Så vi når ned til en ligning, der hedder 2, og lige med a opløftet i T2. T2, den står op i eksponenten, og det er bare ikke noget, vi ved, hvordan vi henter ned sådan i umiddelbart, men vi ved, at titalslogaritmen har en regel, eller alle logaritmer har en regel, der hedder, at logaritmen til en potens gør det, at man henter eksponenten ud foran parentesen. Så logaritmen til a i x, det er det samme som x gange logaritmen til a. Så hvis jeg tager logaritmen på begge sider, så venstre side bliver bare logaritmen til 2. Men på højre side, når der står logaritmen til a opløftet til 2, så er det det samme som til 2 gange logaritmen til a. Så når jeg nu dividerer med logaritmen til a på begge sider, så dukker formlen op. T2 er lige med logaritmen til 2, divideret med logaritmen til a.